to Charlie Squad. Hvor spawner vi? Spawn in on Southern HQ. Do we all have mics, or does anybody does not have mic, or don't have a mic? Howdy, howdy, howdy. What's up? Yeah, how's it going? Hi. Yo. Hey. Hey, what's up? What's going on? Hey, you guys. Sit by the commander now. Hvad han har? Hvad mener du? Hvad han hedder? Jo. Og Bas Lightyear. Jamen, jeg bliver spillet med ham de sidste tre spil. Åh ja, det ved jeg ikke. Jeg kigger. Så jeg kan ikke se en normal. Try and move to my move marker. It should be a hill, so we can get a decent overview of Southern Approach. Copy that. Nice to see you and the support. Corporal Jiggle. Yeah, no problem. We are able to construct a point, Southern Approach. We'll try and place Gary all the way down to the south. Yeah, we'll do. On the way to move marker. So I need you to drop supplies around there. I'll drop supplies right around here. How squad, can you build a garrison at Bergstein? Charlie Squad will build garrison at my marker. Is that then again? We have a support, so we don't need supplies. Pacific. Okay, nice, good work. Have you set then that marker again? Move, du kan se på de kort. Det der, Jamen, jeg kan godt bare lave en ny. Det er fordi, den kun er der 30 sekunder. Og du kan ikke... Jeg har prøvet at se, om man kan forlænge det, så den er der længere tid. Det kan man nu bare ikke. Okay, nu ved jeg, hvor den er. Jeg så den ikke på bordet før, jeg kiggede bare. D7 already. Og nu lige ved, hvor den er han også. How squad, Jeff, support? Er det Ja, just... Det er en amerikansk politisk alfabet, at de så ikke spurgte politisk alfabet til squad names. Ja, det er lidt sjovt, ikke? Altså... Også de kalder det King i stedet for Kilo. Ja, og Al... Hvad fanden hedder den? Able. Able. Alfa. Det var ikke så meget mere mening, at man rent faktisk brugte det politisk alfabet, for det gjorde man også dengang. Thank you. Ja. Hvad hedder man altså ikke? Apple Team. Nej, det hedder Able. Det er ikke helt det samme. Nej. Apple. So, Corporal Jiggle, are you on my tail? Yeah, pretty much. Yeah, moving to perfect. The point. Are you the guy at the train tracks? So. Did you just cross the train tracks? Yeah. I just so have a general idea of where you are. I got us a little bit then. So, supplies here at my position, so we have a hill to spawn in on. Yes, thank you. Abel, I'll put a supply drop at your location, okay? Watch that. House squad will go for the hill, protecting the left flank of Southern Thanks, Approach. Thanks, dude. So, guys, yeah, we are moving in on Southern Approach from the south. Try to take a good position on the hill. Yeah. And if we can get good position, we'll move up. Yeah, garrison down all the way on the edge of the map in the south. Yeah, thank you. You're welcome. Please ask your support engineers to make some notes. Manpower and fuel notes. Movement on that mark. Yeah, we have Southern Approach. 60. Charlie Squad is taking position on Southern Hills. Hvad siger du? Det er også der laver alle de der marks der. Huh?
You might wanna turn down your microphone a little. You're coming over slightly. Oh, hit the hit squad then. Jeg smider granater. Ja, slet. Har du lavet outpost eller noget eller andet? Nej, men jeg kan godt lave en. Okay, jeg vil. Okay. Placing OP at my position. So you have something to spawn in on, other than the carry. This enemy's already on strong point, so... Lige på den anden side, der er et squad. Jeg ved ikke, om de har ud. Nej, det har de ikke. De skyder efter mig. Hvad hedder? Someone near the garden. Oh shit. Yeah, at least one guy on the road. Du skal passe på. Døde du? Nej. Okay, ja, fordi jeg valgte lige at spawn. Det er nok nemmere, at du bevæger dig op til mig, fordi jeg var på den forkerte side af OP. Ja, men jeg kunne ikke engang ramme dig, så var på den anden side, kunne ikke engang hjælpe. Oh shit. Altså, der er en, der sidder bare og kigger på den der OP der. Åh, oh, shit. Det er machine gunner. Nå, oh, derfor. Ja. Maybe you will recall. Men det fede ved en outpost, yeah, det er, at du kan ikke skyde den i stykker. Det er opsidder han. Ja. Åh, oh, det har vi her nærmest. Throw smoke. Smoke out. Double smoking. Let him spray down road and move up. Okay, we need to get to the circle, start an approach, guys. Yeah. I'm going to the wreck. Killed me. Shot me in the back. And no, det var ikke ham. Han ramte lige vores teammate. Just taking off a sudden approach. Oh. Og du røg også. Skal jeg revive en her? Åh, ja, det skal du ikke, når der er en fjende i nærheden. Slet ikke, når han lige skulle tog os. Så bare gå efter, så du kan se, finde ham. Jamen, der stod en anden, der havde den vej. Han skød ikke nogen. Åh. Han stod nemlig op, bare kiggede den retning. Ja, der er en. Perfekt. Got a tank on my mark. AD. It's moving down the road. Fire in the circle. I'm on it. Can you keep marking? Can you keep marking it until I respawn? I lost that already. Tank on my marker. Slowly going away. Our squad, I'm dropping supply at your location. You can build a garrison there. Okay, build it. So, squad will take position on the hills of southern approach and try and push him back. We'll build a garrison as soon as possible. I'll move OP. OP moved. Got an outpost on my feet. Place the marker. If you can remove it, that would be best, but okay.
There's a lot of infantry that we can watch out. Baker, can you move down south and build that garrison at the supplies at the big radar? Echo, sorry, that's Echo. Oh shit, jeg blev skudt i siden. Han er lige oven på mig, lige oven på mig. Inde bag mod klippen. Han er rykket længere ned. Han er død. Okay, super. There's enemy infantry on the hill, so... fighting for them. Yeah, I see him. Yeah, probably. Super. Godt arbejde. Nå, vi prøver at se, om vi kan fjerne den der OP. Sudden approach, please. Det er lige ned ad bakken her. Og der er jiggle et eller andet, han har bag os. Ja. Charlie, I'm dropping supplies behind you. You're heading off. Beans. Drop ammo, please. You could use an airhead. Fine. Train wreck. Yeah, we need some more defense with the sudden approach first. Yeah. We're gonna try and get up the garrison or something. They're up, they're up. Hvor er hvad? Hvor pinger du? Er der en fyr der? Sikker. Okay, super. Jeg er ikke sikker, så lader jeg sig ned. Altså, jeg kan slet ikke se noget på dine penge, så ja. Nej, det kunne jeg ikke nå. Og han døde. Ja, men jeg fik ham foran os. Ja, der er sådan op. Nej, den de med sådan, kommer ind mellem os. Ja, ja, men det er jo det, der sker. Det er også derfor, det kan være sygt kaotisk at spille. Could go and set up some notes in enemy territory if you want me to. Sorry, repeat that again? So guys, we're clearing out the south side of the mountain towards train wreck. Oh shit, der er en, der skød ham her. Hvor fanden skød han ham fra? J-Squad, there's some supplies in F7. Oh shit. Bit of a Gary there. En, der skyder fra siden. Det er ikke nærmere af dig. Nej, det var fordi jeg spawnede ind på en garrison. Grenade out! But I'm putting some supplies at your location, F8. Try to place a carry there, please. Oh, hvor skal den derfra? Jeg kan lige på den anden side af den der... Det skulle jeg vidste før. jeg venter lige med at spawn ind, for der er lige en medic lige ved siden af mig. Ja, jeg kan se det, når jeg ikke. Altså, du løber ned på... han ved også der. Du løber ned på outpost og supporterer vores team. Fordi jeg tror, det bedste forsvar er et angreb. At så kan vi simpelthen, hvis vi kan clear bjerget, så de ikke kan komme op. Check your maps, please. Can somebody mark the tank on south? Can somebody mark the tank on south? Yeah. Uh,
McGregory, just towards the infantry marker, there's like 8 or 10 bogeys. Yeah, watch out, Irving. There's a couple of guys further down south. Yeah, I know. C-Squad, can you go to Southern Cross, please? Same for Easy. So, guys, we got orders to move to Southern Approach. Where did he get you from, Corporal? It's an MG, dog. I mean, my fucking ladder. I didn't go where I went. Oh, yeah. I got hit as well. Okay, we're losing some. Ooh, we lost it. Army. Say Andy pass it now. No way. Sorry, man. It's all good. Well, yeah, squad kill there. Nice. Oh, yeah, I think it's squad. Yeah. Shit happens. Vi er alle sammen døde, hva'? Ja. Du er nødt til at ryge nordpå, så vi kan tage Southern Approach. Nordpå? Ja. Ja. Hvad er du svundet? Nå, det er fordi, de har mistet sådan der. Ja. Altså. Jamen, jeg løber ned, og så prøver jeg at lave en outpost. H-squad and I-squad. Yeah, I'm moving OP just to straight south of Southern Approach. Yeah, we are. We will start losing church soon. What? Jeg kan høre hunden. Det er sygt random. Fuck. Der er en lige foran mig. Oh. At least one guy at my position. Straight on top of me. Jeg forstår ikke, hvorfor de ikke dismantler vores supplies. Har du sat den op i næste år? Nej, det har jeg ikke. Jeg er død før jeg nåede det. Jeg ville have gjort det lige syd. Men jeg nåede at se den ene. Og så blev jeg skudt af en, der lå nede bag, hvad jeg ikke havde set. Ah, take them both, son. Skal jeg bare løbe okay, thank you. Over? Eller skal jeg løbe hans vej?
Du må faktisk godt flyve hen til mig, så prøver vi at... Nu her er de bare. Vi ser, om de stadig er. Og de er ikke mere, så kan vi godt blive sådan okay. Åh, shit, der er en her, der er en her, der er en her. Han er længere nede. Men ikke særlig meget. Han skød mig lige i hovedet. Fuck, jeg fik chok. Jeg har ikke kommet ind til dig. Nej. Det kunne jeg ikke have døde der. Det kan være, at vi skal tage en anden approach. Og så forsøge at bevæge os ind fra nord, måske. Så til den nordlige garrison? Ja. Fordi der er rigtig mange sydpå. So, squad, we're taking a different approach and try and moving in from the north side. I'm spawning on northern carry and trying to run to item squad's outpost spawn and place one myself. Alright, got it. I'm with it. Charlie squad attacking southern approach from northern side. Destroyed enemy OP. Yeah, watch out for OPs and supplies. We just destroyed an OP. Probably have a spawn around here. We got the panther that was on the road. Yeah, I'm sending back up. Still in the infantry left of Birchim Church. So we're approximately 350 meters from southern approach. Losing
converge on the church again. Oh shit. Jeg er død. Hey, y'all need help at a church. Backside church. Copy. Okay, common. Og der er en, der lige har snedet sig forbi alle. Han er OP. Men jeg fik ham ned. Ah. Døde begge to herovre. Ja, hvad stod i den der bunker, eller hvad? Vi var forbi bunkeren. Der var ikke nogen i bunkeren. Nej, nej. Så vi havde næste bunker. Ja, jeg var i den... eller jeg blev skudt, fordi jeg kiggede i bunkeren. Jeg forsøgte at danne mig et overblik. Thanks a lot, man. Der er faktisk hunden, jeg kan godt høre det. Ja. Så var det en lyd. Ja, jeg tror også bare, det er en lydeffekt, men alligevel, ikke? Det var sygt nok, hvis der var hunden. Ja. Man kunne være en røde som med hunden. Så bare kunne sende hunden afsted, når man sådan stormede fremad. Det er helt normalt, man kan lige kravle over et blik, trods alt. Nå, vi har tabt Bergstein. So guys, apparently we lost Bergstein, so we're moving back. Back up, Garen. And push. I drop supplies at B7. Åh, pas på. Der er en lige nærheden af mig. Og det er et eller andet... Kampvogn. Nå, det er en kampvogn. Som var. Det lignede, at den havde... man kunne se den. Det var i hvert fald noget rimelig hæftigt med skyldgevær ild. Jeg kommer så ikke lige op og hjælper dig, fordi... Skal du heller ikke hjælpe i, du plejer? Du er der. Også til den, eller hvad? Hey, en anden mand, der står mig. Han løb for siden af mig. Han stillede sig for siden af mig og skød mig. Spawn in on Southern HQ. Easy squad, can you make the garrison? Hvis vi taber den her også, så tænker jeg, så respawner vi. Eller nej, når vi så kommer ind, så switcher vi team. Ja. Vil teamsene forblive det samme, ikke? Jo, det tror jeg. Synes jeg også, der er mange navne, man kan kende. On my way to place garrison. Thank you. Hello.
shit. Hvad er døde du fra? Lige frem. Et skud. Nej. Selvom jeg ligger og kigger i den retning, så kan jeg ikke se dem. Men jeg tror, de sidder nede bag de der stengærder, der er længere fremme. Hvis du kan komme op til mig, så kan jeg komme til at place den. Vi er i hvert fald nødt til at lige bevæge os lidt længere op. Wow, shit. Jeg er ramt igen. Hvad er der, hvis du bare har det, eller hvad? Jamen, jeg placer lige Garrison. Garrison placed, but it's a hot zone. Roger, I will... Oh, sorry. Ja, ja. Stakkes last, det tager tredje gang. Er det vores eller deres? Ja, hvad? Deres gang på til venstre for dig. Det er vores. Er det? Ja. Der er en bag os. Bag os. Take maps. Jeg kan ikke gerne elske, når man ryger under mappet. Ja, det er så meget fedt ud, det der. Ja. Du fik det godt coveret ned i de der blade der. Ars. OP down. Der var sådan 3 meter fra ham, der hegnede der. Så var der noget. AT down! AT down! Hvor fanden... Der var en, der skød hegnede der. Nej, han er ikke død nu, eller hvad? Hvor fanden er det, de skyder fra? Er det en friendly der? Hvad er det for en? Tank? Ja. Big tank, sådan er friendly. Ja, grunden til at de rammer jer, det er fordi de skyder hen over muren. Shit, jeg døde direkte. Hey, this guy now headquartered. Southern headquartered is a million. Down. Baker squad and H. Shit, hvor er det de skyder fra? Right, tag det 1-3, altså hvad laver du? Ja, vil du? Ja, just checking for Garrison og sådan. Men er din squad lige der på noget plads, altså? Det er kæft. Nå.
New OP down. Clearing house. We're pushing down the road, down the main road, because we can't use some infantry support. Bomb clear. I swap. I'll go with you. Barn is clear. Arch is clear. Smoke out. Huset, vi kan ikke... Jo, du kan godt komme til første sag. Er det den første, jeg vil finde, når jeg tager? Åh, men der var heller ikke særlig stor, kan jeg fortælle dig. Så var der en, der var gået ind på den anden side, så jeg tænkte ikke så meget over det. Jeg tænkte, at der var sådan, at jeg havde en infanterien. We're losing the last point now. But it may be sort of bad before getting a good map. Please. Håber vi fik ham. Ja, det gjorde vi. Åh, på længere ned ad vejen, længere ned ad vejen. Højre side. He's coming in a sec, but doesn't matter if he doesn't get the guy who killed us. Yeah, too late. Let's try it. Come on, try to survive, my friend. Oh, it's you.